Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave et sommerhaul, fordi nu er det jo sommer. Det har det været lidt tid nu, men ja. Men ja, det bliver sommerhaul i dag, jeg har fået købt ret meget, så ja, min pung den er bare helt tom, for jeg har brugt ret mange penge her på det seneste, så nu vil jeg gerne vise jer, hvad jeg har købt og sådan noget, så jeg synes, jeg kan bare sige til at komme i gang. Så det første ting, som er sådan lidt sådan, nok den eneste ting, der måske er lidt sommeragtigt, og det er en ny bikini, fordi at jeg skal måske ud og rejse her i uge 31 og 32, så der ville jeg gerne have en bikini, og så manglede jeg også bare en i forvejen. Og der har jeg købt den her fra Calvin Klein, og der er så også sådan en top til. Toppen, den ser sådan her ud, og man kan også vælge den, som ligner sådan en BH, men jeg gad allermest gerne have sådan en, der ligner en sports-BH, fordi så kan jeg også bruge den sådan til sport og alt sådan noget, så den ligesom kan bruges til to ting. Og der overdelen kostede, jeg mener nok den kostede, det kan jeg sgu ikke, 300 eller 325 eller sådan noget, jeg kan ikke overhovedet ikke huske det. Men det, jeg tror jeg gav 600 for hele sættet, så hver del har sådan cirka kostet 300. Og så er det så en neddel her, eller underdelen som det hedder. Og det er også bare Calvin Klein, og jeg er mega glad for den her bikini. Så ja, den glæder mig rigtig meget til sådan at få brugt det sådan noget. Jeg har brugt den en gang, og den er bare mega god. Så ja, det er i hvert fald en af de ting, som jeg blev virkelig glad for at bruge. Så tøj, der har jeg også fået købt sådan ret meget tøj og sådan noget. Det her det er dog ikke genbrug, men det er tøj fra sådan en ordentlig butik i stedet for genbrug. Og der har jeg købt en trøje i H&M, og det er sådan en her AC/DC trøje, som jeg mener nok er sådan lidt populær, jeg ved ikke helt. Ja, den er jeg i hvert fald virkelig glad for, den har jeg sådan brugt mega meget, men den tiltrækker mange hår, så, og det er også lidt svært, når man har en hund. Så. Men den er i hvert fald sådan, der er virkelig glad for, så den har jeg brugt meget. Og så, ja, den har kostet 130 kroner, så jeg synes, det er sådan lidt dyrt for en trøje, men ja, jeg synes, den var fed, så ja, den er jeg rigtig, rigtig glad for. Så har jeg fået købt en trøje til, og det er fra Moss Copenhagen, og den her købte jeg sammen med en veninde. Og den her fra Moss Copenhagen, hvor der står det der MSCH. Som er et populært mærke, mener jeg nok. Og den koster 50 kroner inde i Moss Copenhagen, fordi der var sådan noget udsalg, som der er, så ja, den er jeg mega glad for, og den er sådan mørkeblå, og så står der sådan det der, er det ikke Mish MSCH? Ja, den er jeg bare glad for. Så ja, og den er small, så den er bare super god. Den sidste trøje, jeg har fået købt, det er en fra Calvin Klein, og det er den her hvide en, som jeg har købt i et loppemarked, jeg faktisk var ved i dag. Det var virkelig godt loppemarked, der var i min by, og så fandt jeg så den her trøje. Og det er sådan en crop tops, og jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg lige sådan... fordi jeg er ikke så glad for at gå med crop tops, så vi skal lige finde nogle højtalte bukser. Og der har jeg sådan nogle bukser, jeg viser i Lemnet, dem bruger jeg der til. Og jeg er mega glad for den her trøje. Jeg fandt den på sådan et stativ, og den kostede 50 kroner, så det var bare mega billigt. Og den står også ikke small, og ja, jeg går aldrig med crop tops. Men jeg tænkte, at den var sådan fin nok, fordi at nu er det også ved at være sommer, så nu synes jeg, at det sådan er okay at gå med crop tops. Så ja, den er jeg bare mega glad for. Okay, de bukser, jeg snakkede om, det er altså de bukser, som jeg har tænkt mig sådan at have til den der trøje. Og der har jeg købt dem her af min kusine, fordi hun kunne ikke passe dem, eller hun kunne ikke lide dem, jeg ved ikke lige helt. Men det er i hvert fald de her bukser, sådan nogle bukser med sådan en stribe her. Ja, og de er fra Envy, og jeg gav, 70 kroner for dem af min kusine, og så var der så prismærket, det var stadigvæk derpå. Og der stod altså 450 kroner, så jeg har sparet sindssygt mange penge på at bare købe dem af min kusine. Og ja, de er virkelig, virkelig store hernede med min mor, hun har sådan tænkt sig sådan at sy dem op, og det har hun allerede gjort, og ja, jeg har gået mega meget med dem her. Jeg synes, de er så virkelig seje, og ja, så er det sådan... sådan en snor her. Jeg er virkelig, virkelig glad for dem. Og ja, den kommer jeg virkelig til at bruge en masse gange. Og hvis I gerne vil sådan have et lookbook, eller sådan en MyStar lookbook, fordi jeg har fået sådan en meget anderledes stil, fordi jeg har fået rigtig meget nyt tøj og sådan noget. Så hvis I gerne vil have en lookbook, så vil jeg selvfølgelig like den her video. Så ja, så går vi videre til sko, og jeg har købt to par sko i løbet sådan af den her tid, eller man siger, fuldt hvad laver. Okay, det første par sko, jeg har købt, det er de her Nike Huawei, er det ikke det, det hedder? Jeg har købt dem af min kusine, fordi at hun kunne ikke passe dem mere, og så købte jeg dem bare af hende. Og jeg fik sådan de her bukser, og så den her trøje, jeg fik de her bukser, og så de her sko for 70 kroner, så jeg fik egentlig de her sko gratis, og ja, de er brugt, men altså, vi vaskede dem også. Altså, så blev det helt som nye, og det synes jeg bare er mega fedt. Og jeg ville længe gerne ville have sådan nogle her, så nu fik jeg endelig dem, og det er jeg mega glad for. Så ja, og dem har jeg også gået meget med. De er sindssygt fede, så
Ja. Det sidste par sko, jeg har købt, det er de her stepsko, som jeg er blevet mega glad for at bruge. Jeg kan rigtig godt lide at bruge dem sådan til hverdag, men man kan også bruge dem sådan til fin fest, så man kan ligesom bruge dem som to ting. Og den her købte jeg i Kvickly til 120 kroner. De kostede vist 300 kroner før, men så var det så udsalg. Så ja, og det er fra et mærke, der hedder Coop. Jeg ved ikke helt, og det er størrelse 38, og jeg synes, jeg er glad for dem. Fordi jeg har lige rigtig gerne vil have sådan nogle her, men de har bare været dyre, og så ja. Men ja, dem er jeg mega glad for. Den sidste ting, som jeg har købt, og den ting, jeg nok er allermest glad for, jeg nogensinde har købt, tror jeg faktisk, af sådan tøj og sådan noget. Eller det er måske ikke lige tøj, men jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for det her. Og det er en Stella McCartney taske. Okay. Inden I lige hater og sådan noget, så er den fake. Bare rolig. Jeg køber sgu ikke sådan en til 8.000. Men det er en fake Stella McCartney taske, og den fandt jeg i loppemarkedet, da jeg var i Aalborg. Havnen, tror jeg, der var der sådan et kæmpe loppemarked med masser af boder og sådan noget. Og så fandt jeg så den her, og det er sådan, den har en virkelig flot farve. Det er sådan metal-nude-agtig lyserød, ja. Og jeg blev sindssygt vild med sådan en baby-lyserød. Det har jeg nok også set på min Instagram. Der har jeg sindssygt mange billeder af sådan, hvor jeg står ved en lyserød væg og sådan noget. Jeg blev bare mega vild med sådan noget lyserødt noget. Så det var bare perfekt lige med den her taske, og jeg er sindssygt glad for den. Og jamen, det er jo for sindssygt. Jeg har bare lidt efter sådan en her mega lang tid, så det var mega fedt, at de fandt den her. Og så indeni, så er der så sådan noget leopardprint, og der er masser af rum, man kan have ting i og sådan noget. Og det var mega godt, fordi at hold nu op, og her bare lige efter sådan her i mega lang tid. Og ja, gæt selvfølgelig, hvad jeg gav for den. Jeg gav 70 kroner for den her. 70 kroner? Ej, det er for sindssygt. Hende dame, der stod der først, sagde hun sådan 100 kroner, og så sagde vi så 80, og så sagde vi så 90 kroner. Nej, undskyld, det er 70 kroner. Hun gad rigtig gerne have den for 100 kroner, men vi sagde sådan 70. Og før, der kostede den her taske altså 299, altså 300 kroner, sagde hun. Så det er altså også bare virkelig meget at spare ved sådan at prutte om prisen. Det er altså også virkelig godt at prutte om prisen, fordi så får man det, som man lige vil have det. Og den er jeg bare mega glad for, og det er for sindssygt, så ja, virkelig glad for den her taske. Men ja, det var alt for det her haul. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det og sådan noget. Og så må I bare have en mega, mega god sommerferie. Og ja, det er stadigvæk sommerferie, og det er bare så lækkert. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og ja, så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej!